måske lidt andet content. Noget baggrund, noget gåtur. Jeg kan godt forstå, hvorfor der er mange vloggere, der bruger en selfie-stang. Fordi min selfie-stang lige nu, det er min arm. Og det er ligesom om, den er ikke helt lang nok til, altså mit hoved, det fylder uforholdsmæssigt meget billede. Godmorgen. Jeg skal nok lave en film. Så blev det dag 3 af vlog. Vlog. Så blev det dag 3 vlog. Vlog 3. Otto og jeg er lige på vej ned i Svendborg by. Med cykel og gode ben. Vi går faktisk på det gamle banelæme fra jernbanen, togbanen mellem Svendborg og Nyborg. Vi skal ned og hente en cykel ned ved cykelhandleren og lige på biblioteket. Så banen blev nedlagt en gang i 60'erne. Au! Okay, lidt senere. 80'erne tror jeg det var. Så nu kører der bus. Så fra i dag er det blevet gratis at sejle med færge. Måske laver de engang togbanen igen mellem Svendborg og Nyborg. Det vil Jette. Au, slip mig. Nu er vi nået ned på havnen. Så vi er stadig på vej ned mod cykelhandleren. Og vi har nu boet i Svendborg i 10 år, så vi begynder at kende lidt af nogle af de små genveje. Små hemmelige veje, der er gennem forskellige baggårde og andre hyggelige parkeringspladser, som der er her i Svendborg. Muligvis også til Ærø. Derfor holdt der ekstra mange biler nede ved færgen til Ærø, og der var ekstra mange biler, der skulle af. Cykelhandler. Man kan også måske ane, at der er to små pinde inde i midten af sensoren der, og det er altså dem, der kommer til at røre ved hinanden, når magneten forsvinder. Magneten skal så være orienteret på den rigtige måde, for at påvirke de to pinde her rigtigt. Op sidder en gammel del af en tyverialarm, som virker ved, at den ene del, formentlig den på døren, er magnetisk. Det er bare en magnet. Og den anden del her er forbundet til et elektrisk kredsløb. Og når den bliver påvirket af magnetens magnetiske kraft, så bliver kredsløbet sluttet. Derved kommer der forbindelse i kredsløbet, og så kan det så sende et signal om, at alarmen skal gå i gang. Ikke er forbindelse lige nu. Og hvis jeg tager magneten hen i nærheden, så bliver der oprettet forbindelse. Så det hjælper heller ikke, at jeg er ved at være mere eller mindre halvblind. Og skal formentlig snart have nogle læsebriller, så det betyder også, at jeg kan ikke se en skid ordentligt af, hvad der foregår med sådan en skrue og skruetrækker. Og hvis jeg ordentligt køber sådan en træls position, som heroppe under karmen, så kan man godt blive noget forbandet. Hvis jeg tager magneten væk, så forsvinder forbindelsen. Så det er desværre nok den type af magnetisk sensor, som der egentlig skal være strøm på hele tiden. Og så når døren åbner, det vil sige magneten på døren forsvinder væk fra sensoren, så bliver forbindelsen afbrudt. Og det er der så noget andet i kredsløbet, der kan registrere og så reagere på. Så nu har jeg lige hentet en saks til at befri den her komponent. Og det går forhåbentlig rimelig nemt. Så. Det, der bliver påvirket af magneten, er forbundet til de to yderste huller, som igen er forbundet til to skruer med røde ledninger. Ups. Jo, der er en til flere.
Så her kan vi i hvert fald se den del, som bliver påvirket af magneten. Og så er der en helvedes masse ledninger. Så den har formentlig kunne sende elektrisk signal til flere forskellige kredsløb.